Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit inde fra Prison. Da-da-da-dum, vi er i gang med et nyt afsnit. Yes, det er faktisk 2 uger siden, vi sidste optaget et afsnit Prison. Og det er jeg virkelig, virkelig ked af. Men ja, jeg har samlet sammen. Hvordan lyder det, jeg søger? Ja, yeah, nu skal I se her. Da-da-da-dum, vi har 4, 8, 12, 16... næsten 20 stacks. Hvis vi lige, kan vi lige gøre sådan her. Okay, vi har 19 stacks næsten. Så vi har faktisk også næsten 20. men jeg vil gerne have 20 stacks, inden vi løber og sælger det. Så vi skal lige hurtigt se i dem her, om der er noget. Jeg har ikke rigtig samlet sammen, og jeg har ikke rigtig kigget sådan. Men jeg har i hvert fald været nede, og så har fjernet alle de pickaxes, der lå og sådan noget. Så sådan så at der kun ligger gode ting. Og jeg tror kun det er de her to, der er fyldt. Eller kun og kun, det er 2 dobbeltkister. Men den her, den er ikke helt fyldt. Men skal vi prøve at tage et kig i den her? Holy moly. Holy moly. Hvad er alt det her? Der er da diamantsvær, og jeg ved ikke hvad. Diamanter for alle pengene, det må man da nok sige. Prøv lige at se det her. Diamantgear, 2 diamond blocks, 7 diamonds. Wow. Se lige alt det her. Og det er bare diamanterne. Så er der et golden apple, der er 2 emeralder, der er 2 mere hernede. Og der er fishing rods med, wow. Hold da. Wow. Og så er der en, what? Det er sådan en af de der wax sticks. Eller hvad det hedder. Vaxstave. Dem der man kan slå folk med. Hvor man lige kan løbe rundt og daske. Hey, vi fik noget brød. Cool. Skal vi lige, er der noget her? Oj, der er et brød. Nøj. Det kan jo være. Nu mangler vi faktisk kun en halv stak brød, for at vi har 20. Der var en diamond mere her. Og en diamant økse. Prøv at se alt det her diamant. Og hvad er alt? What? Der er nøgler og alt muligt. Bøger flame. Power EV. Holy moly. Og en mere. Wow. Og så. Wow. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal sige. Det her, det er jo. Det er jo voldsomt. Det er jo voldsomt. Det er jo fuld. Stændig sindssygt, som I har doneret i den tid, som vi ikke har optaget. Hold da kæft, det må jeg nok sige. Det må jeg sgu give jer. Det har I gjort godt. Det takker jeg meget for. Kan vi lige, hvor mange diamonds er det? Okay, jeg ved faktisk ikke, om vi har nok til at lave. Så nu lige gør sådan her, fordi så kan man lave det smart her. Så laver vi en diamond block. Laver den tilbage. Og så gør man sådan her. Bum. Og så laver vi dem der om til diamonds, og dem der om til diamonds, og så har vi 31. Oven i det, vi havde før. Vi har over en stack diamonds. What? Og nu har vi næsten 20 stacks brød. Hold da kæft. Drenge og piger, I er for vilde. Det må jeg virkelig give jer. Det sætter jeg virkelig stor. Ej, der er en pickaxe. Nej, den er jeg glad for. What, der er meget iron også. Og der er mere brød. Det så jeg slet ikke. Cool. Og en masse træ og sådan noget. Og noget lapis. Lidt af hvert. De hedder måske nogle mærkelige ting, så de ikke stacker. Nej, okay. Det ved jeg ikke lige, hvorfor de gjorde det. Nå, men vi har også en masse nøgler, kan jeg se her. Der var i hvert fald, vi kan også lige tage dem her med. Nu tager jeg bare sådan de ting, som der lige hurtigt falder mig. Sådan falder, som mine øjne lige hurtigt falder over. Kan man sige det? Er det et udtryk? Det ved jeg ikke, om det er. Okay, prøv lige at overveje det her. Der er ikke noget heroppe? Nej, det var der ikke. Wow, add til rum. Der er rigtig mange, der donerer dem her. Jeg forstår bare ikke, hvorfor. Altså, det er jo ikke sådan rigtig sådan. Altså, I giver mig en nøgle sådan til alle de andre værelser. Men i bund og grund kan jeg sagtens løbe derind. I forvejen. Jeg ved det ikke. Men ja, nu ved jeg i hvert fald, at jeg har add til de her rum. Det der er, tusind tak for det. Det sætter jeg da pris på. At I har tænkt på mig på den måde. Til Judix fra Teamspan. Jo tak. Tak. Dem kan vi også godt række. Og så var der den her. Den, jeg forstår ikke helt hvordan der er nogen der har fået fingrene i den. Men det er der åbenbart. Der er en iron med AD'er. Og noget gear. Ved I hvad, vi kan ikke stå sådan hele episoden. Jeg ved godt at det er meget spændende. Det ved jeg ikke om I synes, men jeg synes i hvert fald, det er meget hyggeligt, men vi kan jo ikke stå der hele episoden. Nu laver vi lige hurtigt samme nummer med det her. Hvor? Ikke dem der, dem der. Og så. Sådan der, og sådan der.
Super, fordi så kan jeg nemlig, så kan det stakke. Det er lækkert. De her bøger, der ved jeg ikke, hvor jeg ligger. Jeg plejer at lægge dem her. Nej, jeg har ikke fået nogen bøger endnu. Men jeg plejer at lægge min fiskestænger her. Så må vi da hellere lige lægge dem her. Jeg lægger dem herover. Og så har jeg, jeg har fjernet den der tingeling. Den der, ja, fælden. Fordi der er ingen grund til, at, at vi falder derned i. Vi er jo allerede døde, så, så ved jeg ikke. Er der en gut, der står og sørger os, over os herude? Jeg ved ikke, hvad han gør. Nå, men i hvert fald, så vi er jo døde, så vi bliver nødt til at finde på en eller anden måde, hvorpå vi kan ligesom sådan få skoven under træerne, eller andet. Vi skal i hvert fald have vores hævn, det så meget kan jeg sige. Jeg har virkelig ikke udregnet, hvordan jeg har tænkt mig at gøre det nu, men blodigt, det bliver det i hvert fald. Det kan da godt. Wow. Okay, hvad det? Måske var det ikke så godt, vi gjorde. Jo, vi har lidt plads, har vi ikke? Nå, nej, okay, den der var lige om. Sådan der. Okay, men ja, vi skal i hvert fald have vores hæv på trierne på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg vil gøre det nu. I må meget gerne komme med idéer nede i kommentarfeltet, hvis I har nogle gode idéer til, hvordan vi kan. Altså, vi er jo et spøgelse, der, så det er jo begrænset, hvad vi kan. Vi kan selvfølgelig hjemsøge deres selv. Altså, hvis I har nogle idéer til nogle trolls, vi kunne lave på dem, sådan vi kunne drille dem, og vi kunne gøre dem rigtig, rigtig bange, og så finder de lidt lige der, og de finder lige nogle. Altså, så vælter der nogle bøger ned fra bogreolen. Jeg ved ikke, der er en masse ting, vi kan lave som spøgelse. Det er jo meget sjovt egentlig, at vi er døde på en eller anden måde, og så alligevel ikke. Det er jo ikke sjovt at være død, men ja, vi må vel få det bedste ud af det, mens vi er her stadigvæk som spøgelser. Hvem ved, det kan jo være, at jeg vågner op i morgen som et normalt menneske, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, hvor skal jeg lægge de her nøgler hen? Det har jeg ikke lige tænkt over. Jeg tænker lidt, kan vi ikke gøre. Nu har jeg nemlig nogle kister her. Så tænker jeg lige, vi kan lave sådan en. Vi kan bare sætte den her. Så kan vi lægge nøgler herhen. Cool. Og det her brød her, det kommer. Åh, det skal lige. Det kan jo ikke. Åh, det er noget lort. det er faktisk ikke særlig godt. For det kan vi jo ikke rigtig bruge så. Den kommer herhen. Det ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. Skal vi lige hjemsøge ham her? Ja, vi gør sådan her. Nej, så kan vi ramme. Kan vi ramme? Sådan. Nej. Er han bange nu, eller hvad? Det ved jeg ikke. Men han gav os en masse ting. Okay. Jeg ved ikke, kan han se os? Tror jeg, han kan se os? Nu samlede vi det op. Nu blev han glad, tror jeg. Nej, jeg vil ikke have mit båd til. Han ved, vi er her. Han ved så meget, vi er her. Det er ikke så godt. Nu får han lige alt det der tilbage. Jeg gider ikke have det. Så. Vi lader bare som om, vi ikke rigtig har været her. Men nu fik vi hans ting. Det sætter jeg da stor pris på. Der var også et diamantsværd. Det her armor her. Det ved jeg ikke. Det må han faktisk gerne få tilbage. Og hans brød. Eller hans mad. Værsgo. Oj, så. Der var der lige nogle ting, hva'? Jeg tror, at han er. Hvad så er han. Nå, nu vågnede han. Okay, jeg troede lige, at han havde sådan et psykisk nedbrud. I og med, at han. Ja, det lige gik op for ham, at jeg rent faktisk var et spøgelse. Jeg ved ikke. Det kan også bare være, at han er lidt mærkelig. Men i hvert fald, så vi skal lige hurtigt have skaffet lidt mere brød, sådan så vi kan løbe ned og sælge det. Og så håber vi lidt på, at vi bliver stinkende rige, sådan så at vi snart kan komme op i A. Det kunne være ret fedt. Det synes jeg i hvert fald. Så vi laver lige hurtigt et klip, og så får jeg lidt mere brød. Og så tænker jeg, at vi skal ned og sælge det. Uhu. Gæt, hvad jeg har skaffet. Mere brød. Haha, se hvor meget vi har. 4, 8, 12, 16, 20, 21, en halv. Er det præcis en halv? Nej, det er det ikke. Vi mangler to. Nå. Det er 21 stacks brød, som vi skal over sælge nu. Damn. Tror I, vi får mange penge for det her? Det håber jeg virkelig. Og så lader vi bare alt det her være her. Det kan vi godt lade være der. Jeg vil gerne sælge hele stacks. Så vi har 21 stacks brød, som der skal over sælges nu. Lad os se, hvor mange penge vi får for det. Lad os lige prøve en gang.
at se. Og så kan det jo være rart, fordi en af fordelene ved at være død, det er jo, at folk ikke rigtig ser os. Så så vi kan jo være ligeglade med, om folk ser os. Halløj! Se, der sker ingenting. Det er det skidesmart. Det er fordelen ved at være død. Jeg kan klart anbefale det, og så alligevel ikke. Fordi det er selvfølgelig lidt nederen. Det er det jo. Ej, jeg tror vagtbotten har været til Minecon. Men det er nogle år siden. Det må være en gammel vagt. Den kan godt se mig. Hvorfor kan den se mig? Nå, whatever. Lad os black market lige ned, du. Okay, tak, tak. Jamen, så løber vi herned og sælger det. Okay, en. Åh, vi får mange penge. Damn, vi får mange penge. Er I klar? 21 stacks brød. Let's go! Hvor mange penge må vi så lige få? Jeg tror, vi får rigtig, rigtig mange penge. Lad os se her. Og sådan der. Nu har vi ikke mere. Hvor meget fik vi? Vi er over 1 million. Vi er på 1,1 million. Holy moly. Vi er jo millionærer. Hørte du det her, Vagtbot? Hørte du det? Vi er millionærer. Nej, hvor er det bare fantastisk. Ej, det er en dejlig følelse. Så er vi her. Vi er helt alene. Vi er millionærer. Ingen vil nogensinde vide det, fordi vi er et spøgelse. Hey, hør. Jeg er millionær. Hallo. Prøv at se, de kan ikke høre noget. De ved ikke engang, at jeg eksisterer. Hallo. Prøv at se. Ham er, han har nakket mig så mange gange. Og han aner. Prøv at se, der er en vagt. Jeg løber rundt med Iron Gear. Hallo. Nej. Altså, sådan er det jo. Men det må vi da lige have fundet ud af. Jeg kan se Key Games han anden. Cool. Cool, cool. Ham er jeg blevet naboer med, som I kan se her. Så kan jeg lige smide et æble i. Værsgo. Du må gerne få et æble. Et forbandet æble. Fordi jeg er jo død. Nå, men i hvert fald, så er vi nu blevet millionær. Damn. Det er sgu da meget nice lige at være millionær. Skal vi lige se, om den her. Okay, den er vokset. Den gider jeg altså ikke at høste lige nu. Jeg har høstet så meget de sidste par timer. I ved slet ikke, hvad jeg har været igennem. Huha. Men jeg tænker, vi kan løbe ned med dem her. Jeg ved ikke, har jeg nogen kits? Okay, jeg har faktisk alle de her kits her. Dem kan jeg jo godt lige bruge. Kit nice. Kit kriminel. Og kit mester. Nej. Nu går det da helt galt. Det bliver vi lige nødt til at smide ud af det her. Det kan vi da ikke have. Fuha. Dem kan vi ikke lide. Haps. Sådan der. Det der, det kan vi måske godt bruge faktisk. Så jeg smider det lige hurtigt derind. Og æbler, de ryger bare derind. Og det gør det der også, og det gør det der også. Og diamanter. Det er længe siden, jeg har taget kits faktisk, så jeg kan ikke lige huske, hvad man får. Men det er da meget cool det her. Så iron, vi har faktisk snart ikke mere plads til det her. Skal vi lige, lad mig lige se, kan vi lige hurtigt gøre sådan her. Nej, kom her. Haps. Sådan der, så brænder vi lige det her. Damn, vi har mange negler. Damn, Daniel. Nå, jeg tænker, vi skal løbe ned og prøve dem, inden vi lige slutter den her video af. Så det gør vi da bare lige. Det er da lige det, vi gør. Bum, bum. Og så må vi altså lige hurtigt have fundet ud af en eller anden måde, hvorpå vi kan drille trierne. Jeg tænker, at vi skal gøre det sådan, mens de optager. Så hvis vi nu sådan driller dem, mens de optager. Jeg ved ikke, de er igen, er de? Er de må det? Det kan da godt være. Lad os lige prøve at se her. Drenge! Nej, det er de nok ikke. Nej, se. Nu hvor jeg er blevet et spøgelse, så kan jeg heller ikke gå ind i deres selvmær. Nå, men nu løber vi altså ned med dem her. Og så prøver vi lige hurtigt at få noget godt. Det håber jeg på. Jeg tror ikke, de har lagt mærke til, at jeg har den der traplok derovre. De har sikkert ikke lagt mærke til det. Halløj! Jamen, jeg løber da lige forbi her. Det er der ikke nogen, der så. Nej. Nej. Den eneste, der kan se mig, det er vagtbotten. Men de er så langsomme alligevel. De når ikke at fange mig. Hehe. Kan du se mig? Fluffy kan også se mig, tror jeg. Fluffy kan også se mig, ja. Okay. Og ja, der kommer celler herned. Nå, det er Kit. Ej, Kit han bor herinde. Ham skal vi da ind og besøge på et tidspunkt.
Kan jeg løbe herind nu? Nej, det kan jeg ikke. Vi skal nok lige spørge ham, inden vi går derind også. Nå, men ham skal vi da lige have besøgt på et eller andet tidspunkt. Guldnøgler. Let's go. Og jeg ved ikke, om lyden den er lidt for høj. Skal vi lige skrue lidt ned? For en sikkerheds skyld. Okay. Nu håber vi lige på, at vi får noget godt her. Vi kan ikke rigtig få noget godt i guld. Men vi kan da håbe på at få noget iron. Ikke rigtigt, fordi vi har brug for det. Men det er da bedre end ingenting. Sådan der. Okay, så hvad har vi her? Diamantnøgle. Det er diamantnøgler. Hvorfor kan de ikke stackes? Nå, no, whatever. Og guldnøgle. Der er en guldnøgle mere. Okay. Okay, så nu har vi emerald, og vi har diamant. Og diamant, det kommer faktisk før emerald. Så vi ligger lige her derovre. Så tager vi den her. Er I klar? 3, 2, 1, let's go. Hvad er det her? Jeg kan godt lide sådan... Nå, så kan man sådan tabe. Okay. Cool nok. Well, det må være noget nyt. Det har jeg i hvert fald ikke set før. Nå, det var den ene diamantnøgle. Så prøver vi lige resten. Jeg håber lidt på, at vi får nogle diamanter. Det er altid det, man går efter her. Det er jo det bedste. Så. Okay, der var to. Nice. Up, up. Og hvad så med dem her? Der kan vi få 4 diamanter, hvis vi lige er heldige. Vi kan også få flere, men... Øj, der var 4 i hvert fald. Øj, der var 4 mere. Lol. GG. Og der var noget træ, og noget kul. Okay, 10 diamanter, det er rimelig godt. Det synes jeg er en god fangst, eller hvad man kan sige. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Nå, men hvor er det nu, man kan sælge træ hen? Det kan man hernede. Jeg løber hernede. Der er nemlig sådan en træmin. Det havde jeg næsten lige glemt. Selv... Okay, og så holder vi den der ind. Det er ikke fordi, man får så meget igen. Men penge, det er penge. Så ja, det kan vi godt lide. Det kan alle vel godt lide. Okay, lad os løbe tilbage til vores... Oh. Der er lige drop party til vagterne. Er det lovligt, at vagterne er... Nej, okay, jeg ved det ikke. Jamen, halløj. Du har slet ikke set noget. jeg tænker bare, at vi løber op til... Øj, prøv at se der. Bare, er han usynlig? Nej, det var fordi han havde et godt skin. Jeg troede lige, han var usynlig. Lol. Nå, men... Men ja, vi bliver altså nødt til lige at finde ud af, hvad vi gør med hensyn til det her problem med, at vi ligesom... er døde. Det er et lidt stort problem, men jeg ved ikke lige, hvad vi gør. Men hvis I har nogle idéer til, hvad vi kan drille trierne med, sådan som spøgelser, de kan gøre, sådan noget med bogreoler og sådan noget, hvor vi vælter bøger ned fra, jeg ved det ikke, der er en masse muligheder. Men kom med idéer ned i kommentaren, det kunne i hvert fald være super cool. Og så må vi se, hvad vi gør. Så kan I jo følge med i deres video. Hehe, det skal da nok blive rigtig hyggeligt. Nå, men i hvert fald, så den er tom. Super, så kan vi faktisk godt fjerne den nu. Det må vi hellere lige gøre. Der er ingen grund til, at der står en kiste midt i det hele. Den sætter vi lige herover. Sådan der. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at I har set med. Jeg håber virkelig, at I har nydt afsnittet. Hvis I har, så gå ned og smid et like. Det vil gøre mig super glad, ligesom altid. Og så håber jeg bare, at vi ses i en anden video. Hej hej!